Velkommen til. I dag kigger vi nærmere på noget ret specifikt, nemlig matprøverne, altså mat 1-3. Et system, der skal give os pædagogisk og didaktisk indsigt i elevers talforståelse. Men har du egentlig tænkt over, hvad der helt præcist gemmer sig bag en elevs fejl i matematik, altså ud over at svaret bare er forkert? Vores kilde i dag er en ret detaljeret vejledning til de her prøver, og vores mission, kan man sige, er at finde ud af, hvad der gør matprøverne særlige. Især det her med, at de kan identificere op til 50 ret specifikke typiske fejl hos elever i 1. til 3. klasse. Hvordan kan det give dig som matematiklærer eller vejleder en dybere indsigt? Præcis. For formålet er jo ikke bare at sætte et tal på fagligheden, vel? Det handler om at få værdifulde data. Data, der kan bruges til at styrke undervisningen og møde eleverne lige præcis der, hvor de nu engang er fagligt. Okay, lad os prøve at folde det lidt ud så. Hvad er det helt konkret, der adskiller matprøverne fra andre systemer, vi kender? Altså, den digitale platform er jo en vigtig del. Den mindsker lidt betydningen af skriftsproglige udfordringer, ikke? Og den giver mulighed for lidt mere dynamiske opgavetyper. Men det allervigtigste, synes jeg, er den her systematiske opsamling og analyse af fejlsvar. Fejlsvar? Ja, det giver jo en indsigt i misforståelser og forkerte metoder. En indsigt, man førhen måske kun fik, hvis man sad og rettede manuelt og virkelig kiggede efter mønster. Okay, og det er så her, de her famøse 50 typiske fejl kommer ind. Det lyder næsten overvældende. Hvordan ved man overhovedet, at de er typiske fejl? Statistisk materiale fra selve afprøvningerne af testen. En fejl er typisk, hvis mindst 2% af eleverne laver den. Eller hvis fejlen, selvom den måske er sjældnere, helt entydigt peger på en bestemt type misforståelse hos eleven. Okay. Og de dækker jo bredt, altså hovedområderne. Talforståelse, aritmetik, algebra, det her med decimaltal og brøker, geometri, og så statistik og sandsynlighed. Helt overordnet kan man skelne mellem tællefejl, altså simple tællefejl, og så det, man kalder algoritmefejl. Algoritmefejl? Ja, det betyder, at eleven faktisk prøver at bruge en metode, en algoritme, de har lært, men de bruger den forkert. Ofte fordi den dybere forståelse af, hvorfor metoden virker, den mangler ligesom. Forstået. Kan du give et eksempel? Lad os sige inden for aritmetik, altså regnestykkerne. Ja, helt sikkert. Tag F-ARI 8. F for fejl, ARI for aritmetik. Den kaldes algoritmefejl, hvor de mindste altid subtraheres for at undgå 10'er-lån. Okay, hvordan ser det ud i praksis? Forestil dig regnestykket 104 minus 99. En elev, der laver den her fejl, regner måske ciffer for ciffer fra højre mod venstre. 4 minus 9. Nej, det går ikke, så tager vi 9 minus 4, det giver 5. Næste position, 0 minus 9. Nej, 9 minus 0, det er 9. Og sidste, 1 minus 0 er 1. Svaret bliver måske noget i stil med 195. Wow. Ja, eleven følger sådan en mindste for største logik i hver søjle. Det viser jo en ret grundlæggende mangel på forståelse for positionssystemet og det her med at låne, ikke? Klart. Den type fejl tror jeg mange lærere nikker genkendende til. Hvad så med de områder, der ofte volder kvaler som brøker eller decimaltal? Ja, der har vi for eksempel FDB7. DB for decimaltal brøker, bytter om på tæller og nævner i brøker. Eleven skriver måske 4-1 i stedet for en fjerdedel, altså en fjerdedel. Eller FDB1. Misforstår decimaltallets værdi. Her opfatter eleven måske tallet før og efter kommaet som to adskilte hele tal. Så 1,02 plus 1,3 bliver? Ja, det kan blive til 2,5. Fordi eleven tænker 1 plus 1 er 2, og 0,2 plus 3, altså 2 plus 3 er 5. De ser slet ikke, at 0,2 er 100-dele og 3 er 10-dele. Værdien af positionen forsvinder ligesom. Det er virkelig fascinerende, de her specifikke mønstre. Hvad med et mere visuelt felt, som geometri? Der kunne et eksempel være FGO 4. Ignorer enheder ved sammenligning af størrelser. Eleven skal måske vurdere, hvad der er mest. 1100 gram eller 2 kilo. Ja, okay, den kender man godt. Præcis. Og så fokuserer eleven kun på talværdien. 1100 er jo større end 2, så 1100 gram må være mest. Enhedernes helt afgørende betydning bliver overset. Og til sidst, hvad med det lidt mere abstrakte, altså sandsynlighed? Der har vi FSA1, SA for statistik og sandsynlighed. Den er ret sigende. Vurderer sandsynlighed på basis af absolutte antal i stedet for forhold. Okay, forklar. Eleven skal vurdere chancen for at trække en blå kugle. Der er 2 poser.
en med 3 blå og 4 røde, og en med 1 blå og 1 rød. Mange elever vil pege på den første pose. Hvorfor? Fordi der er flere blå kugler, 3 er jo mere end 1. Selvom chancen faktisk er mindre. Lige præcis. Fordi de ser på det absolutte antal, 3 blå, og ikke på forholdet. 3 ud af 7 er jo mindre end 1 ud af 2. De forstår ikke proportionen. Det er virkelig, virkelig interessant at se det sat sådan i system. Kilden nævner også noget om en skala for sproglig udvikling. Hvad går det ud på? Ja, det er et tværgående område, kan man sige. Den bruger opgaver fra de andre domæner, men vælger specifikt dem, der stiller ret store krav til sprogforståelsen. Okay, enten i selve opgaveteksten eller i den måde problemet er formuleret på. Pointen er at kunne skelne lidt. Skyldes elevens vanskeligheder primært noget sprogligt, altså en sprogbarriere, eller er det de rent matematiske begreber og sammenhænge, der driller? Så det giver et ekstra lag til diagnosen. Præcis, det giver et mere nuanceret billede. Så for at samle lidt op, essensen er vel, at matprøverne, især gennem denne her detaljerede fejlanalyse og den sproglige skala, tilbyder en meget dybere diagnostisk indsigt end bare en score. Det giver dig som underviser eller vejleder et skarpere billede af elevens tænkning og nogle ret konkrete værktøjer til at målrette din pædagogiske indsats. Super interessant, tak for det. Og til dig, der lytter med, nu har du hørt om de her ret specifikke fejltyper. Hvordan kan den her slags detaljeret viden, altså viden om, hvorfor elever fejler, ikke bare at de gør det, hvordan kan det potentielt ændre din måde at observere, analysere og støtte dine elevers matematiske udvikling på i din egen praksis? Det synes jeg er værd at tænke lidt over.